Du skal gå om 3 minutter til Digterparken, Ballerup. Næste stop er Nordbuen, Ballerup. Nordbuen, Ballerup. Næste stop er Sortemosevej, Herlev. Du skal om 8 stop. Sortemosevej, Herlev. Næste stop er Åvej, Ring 4. Du skal om 7 stop. Åvej, Ring 4. Næste stop er Værebroparken, Hillerød Motorvejen. Du skal om 6 stop. Værebroparken, Hillerød Motorvejen. Næste stop er Gramvej, Gladsaxe. Du skal om 5 stop. Gramvej, Gladsaxe. Næste stop er Bagsvær Station, Bindeledet. Du skal om 4 stop. Bagsvær Station, Bindeledet. Næste stop er Aldersvilevej. Du skal om 3 stop. Aldersvilevej. Næste stop er Nybrovej, Lyngby Togebæk. Du skal om 2 stop. Nybrovej, Lyngby Togebæk. Næste stop er Lyngby Station. Du skal om 1 stop. Du skal ved næste stop. Gør dig klar til at forlade bussen. Du skal med 2 i retning Hillerød Station.